Odense. Hvorfor gør jeg det? Det er der mine kunder bor. Ja, det er godt lide. Det er dejligt lige over til Rosenborg-centret. Og IKEA. Det kan ikke være bedre. Vil du have noget? Nå, ja, det er du ret i. Men så spiser op. Du skal spise. Har hun ikke fundet det ikke så brændt eller noget? Nej. Det er noget med også, hvordan man måler det. Det er noget med også, hvordan man måler det. Hvad med himmelbjerget? Er det ikke det højeste? Nej. Det er også godt. Var et af forslagene ikke i Skovhøj? Jo. Ja. Himmelbjerget i en skovhøj eller mølle. Det her det er børnefisk. Ej, der er en, der er totalt... Snapskartoflerne. Det er aldrig gøre noget nyt. Nej. Hvornår lærer du? Så skal vi tage en time mere. Det er godt, der er så mange. Og kommer ned under vandet. Jeg har fundet ud af de 5 her. Elver, mennesker, dværge, bjergetrolde og ulve. I bogen. Men orker ikke bjergetrolde. Det er faktisk bjergetrolde i bogen. Er det? Hvorfor ulve? Det er okay, fordi at det i bogen, når jæger, kan du huske, at de kravler op i træerne? Ellers skulle Det er sådan nogle randkogler og sådan noget, de der marver. Det er ulve i bogen. Og de er ligesom, de skal have hævn. Nej, hvor er det godt det her. Og cinnamon. Især en. Først må man ikke byde på argentinsk og Ja. Nej. Hvad som helst. og på... Jeg har... Nej, næsehue, gør ikke? Der var en næsehue, der var en. Var der lige? Så kom en julemand. Og så en mand banke på døren. Så hårdt. Ja, Og hvad gjorde han så? Kom han med noget gave, eller? det var godt, der kom med gaver. Okay, var det Günther? Det var sådan Skal vi finde en dukke, der kan få det på? Nå, hvor er det fint. Ja. Kan du finde en dukke i Jeppe? Var det ikke julegave? Nej, det var ikke. Nej, det var den der med rundt om træet. Ja. Skal træet spises, siden skal det spises. Hvad hun Ønsker skal du få, hvor jeg blot kan stole på. At nu højt vil tro, at vi sammen Loftet sidder næsten med sin julegrød, sin julegrød, så god og sød. Han nikker og han spiser, og han er så glad, for julegrød det er hans bedste mad. Og rundt omkring sig alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter, og de står om nissen tæt i ring. Men nissefar han tror med sin store ske, vil endnu se at komme væk. Guld på og guld
hår. Ej, hvor er den godt med det. Jeg vil hellere have en år. Det er da imponerende. Skal du se, hvad er det? Det er en god idé. Eller? Hvad er det? Hvad er det? Nej, det er en tegneblok. Så kan jeg tegne billeder af. Lego. Nå, en kalender. Nej, Det er rigtig år. Det er står. Kan den sagt? Så suveræn. Nej, hvor er jeg glad i det. God vi er. Nej, så er jeg tænkt, Det er sådan noget med, at man kan give en god på det vælge. Det er også lidt med, at du skulle have bedstepakken. Ja. Det gætter du hurtigt, eller? tak, Svend. Hvor er det flot. Det er godt. Ej, da. Gælde. Pas på lyset. Jeg gør det. Vi skal gøre. Se, det er bror til din dukke. Kan du hente din dukke? Det er sulje. Det er ligesom plast til pølsefælde. Jeg tror, det er i orden. Noget kaffe. Det er, når alien sætter fodspor og bliver til en mockup. Ikke? Det er godt. Det er godt. Fedt. Pløkkaffe. Så må du gerne køre for mig, det er lige. Nej, det er ikke noget at gøre. Jeg synes, det er bra. Det er sådan halvt nede. Det starter med, så man lige kan se. Der er noget med, at det er noget langt udenfor, som ikke kan pakkes ind. Det lyder godt. Det må være godt. Det er mig i sporene. Så skal du sætte den der. Du vender ryggen til mig. Er den stabil? Titanium eller hvad? Kan du lære at holde det langt? Altså, jeg er med med. Er der 4 på den? Er der fisk, eller? Jeg prøver igen, Søren. Den hedder Stradivarius. Sikker på det? Nej, det er jo ikke sådan, at det er nogen, der bliver lavet nu. Og så var han også overfor. Har den slået hovedet? Har den fået? Det er forskelligt. Men det er så unikt. Eller den kan man ikke udlægge. Vil du prøve at se det? Skal vi tage kartofler og sende rundt måske, eller? Må jeg gerne have nogle kartofler? Tosse. Det var tosset. Altså, Svend, er den god? Ja. Du kunne ikke dø dig.